Leder du efter en uddannelse, du kan arbejde med? Forestil dig, du mødes med en erhvervskunde og rådgiver om muligheden for at finansiere en ny fabrik i udlandet. Du har gennemgået økonomien og har også et par forslag til, hvordan forretningen kan vækste. Du har undersøgt det internationale kapitalmarked og fremlægger bestyrelsen idéer til gode investeringsmuligheder. Du rådgiver om ejendomshandel, om det er investering i nye produktionsfaciliteter eller projektsalg af de store nye byggerier. Du har revideret virksomhedens regnskab og fundet luft i økonomien, så de allerede nu kan investere mere bæredygtigt. Skal du være finansbachelor? Tag uddannelsen på Sealand, hvor underviserne har solid brancheerfaring og har tæt kontakt til erhvervslivet. Hvor du kender dine undervisere og arbejder praktisk med projekter sammen med de andre. Uddannelsen tager 3,5 år. Du får viden og værktøjer inden for finansiel rådgivning, ejendomshandel og erhvervsøkonomi. Du lærer at arbejde med statistikker og investeringsanalyser samt projektledelse, forretningsudvikling og rådgivning i et nationalt og internationalt marked. De første 2 år på uddannelsen studerer du teori og arbejder praktisk med metoder, forretningsforståelse, kommunikation, erhvervsjura og økonomi. Det 3. år rummer praktik og hovedopgave. Uanset hvor du er i praktik, så får du afprøvet dine nye værktøjer. Det sidste år kan du specialisere dig. Det kan være med økonomistyring. Du slutter din uddannelse med eksamen. Når du er færdig, har du en professionsbachelor i finans. Hvis du vil studere, hvor underviserne har tæt kontakt til de studerende og til erhvervslivet, hvor der samtidig tilbydes spændende undervisning og mulighed for studieture, hvor der er plads til dig og dine idéer, i et studiemiljø, der opfordrer til kreative tanker og innovative projekter, hvor I kan være seriøse og sociale, så skal du tage din uddannelse på Sealand.